Velkommen til ekstra nyhederne her i Odsherred Kommune. I dag er det den 5. oktober år 2050. Det ser ikke særlig godt ud med konflikten mellem Ukraine og Rusland. Måske starter 3. verdenskrig, vi ved det ikke endnu. De er godt i gang med at forhandle, men det ser stadig slemt ud. Lige nu befinder jeg mig på Odsherreds efterskole i et klasselokale, da det er alt for varmt udenfor. Om lidt vil jeg få besøg af en elev fra Odsherreds efterskole, Bodil Kjær. På grund af hedebølgen, som vi endnu ikke ved, hvornår går væk, er Nordkoreas befolkning begyndt at indtage vores land. Vi tror, at de vil indføre et diktatur, som de jo selv har nede i Nordkorea. Vi regner med, at de vil være her en uge, hvilket ikke er særlig godt. Au, Bodil, det må man ikke. Undskyld. De vil komme i store flokke, og vi vil ikke kunne stoppe dem. Jeg ved, at det lyder hårdt, men vi regner med, at folk begynder at flygte på et tidspunkt. Jeg vil nu gå ind til Bodil Kjær. Eller ja, Bodil er her jo allerede. Så Bodil. Velkommen til Bodil Kjær fra Odsherreds efterskole fra psykiatrisk afdeling. Bodil, hvad synes du om, at vi har fået den her hedebølge i Danmark? Det er dejligt. Det er lidt koldt. Det er lidt koldt en gang imellem. Ja. Okay. Hvordan tror du, det vil være, at dem fra Nordkorea, de indtager vores land? Jeg synes, det er spændende. Spændende? Ja, og der bare kommer nogen med en helt anden race. Ja. Jeg Det håber, kan jeg de har rotterne med, for jeg kan så godt lide hunde. Fedt. Jeg har jo selv en lille elefant, men det er ikke det samme. Nej, det er ikke det samme. Nej. Så har jeg skudt en kanin, så den kunne få det lidt varmt. Nå, det kan jeg godt forstå. Det har var også faktisk fået farvet min hår. venindens. Jeg Kan jeg tog se den bare. sidste så dig? Du har fået farhår. Det er stadig lidt af den gamle. Nå, jeg har ikke fået farvet over det hele. Nej. Nej, men det er i orden. Hvordan er det at gå på Odsherred efterskole nu, når det er så varmt? Altså, det er fint nok for tidligere. Vi får tidligere fri fra skole, Ja. fordi det er så varmt. Men vi er for det meste på stranden, indtil vi skal spise aftensmad. Nå. Så bader vi og spiller og Ja. kigger på hinanden. Ja. Det gør vi meget. Det kan jeg godt forstå. Ja, det er spændende. Ja. De mennesker, vi er omgivet af. Ja. De føles helt anderledes alle sammen. Okay. De ligner slet ikke hinanden. Nej. Overhovedet. Nej. Vi siger mange tak til Bodil Kjær. Skal jeg gå nu? Ja, nu skal du gå. Okay, det gør jeg. Klokken er nu Kan 5. du ikke sige farvel til elefanten? Farvel, lille elefant. Han hedder Victor. Farvel, Victor. Godt. Vi siger mange tak til Bodil Kjær. Klokken er 15.15, og vi vender tilbage om en time med nyheder. Og ja, jeg får lige at vide min øresnegl, når vi får besøg af dronning Margrethe. God eftermiddag, dronning Margrethe. Goddag. Goddag. Mange tak, fordi jeg måtte komme. Det var der så. Ja, jeg håber altså ikke, du gør noget, jeg ryger. Det er helt godt. Jeg skal lave en lille rumkoger, hvis det skulle være. Ja. Ja, det er jo også billigt for dig, så. Jamen, det er selvfølgelig rigtigt nok. Du har jo betalt for den. Ja, det håber jeg da. Hvordan har du det med, at Nordkorea indtager Danmark? Jamen, jeg synes, det er forfærdeligt. Altså, det synes jeg virkelig. Ja. Det kan ikke være rigtigt, at de skal komme og overtage vores land. Nej. Så jeg håber selvfølgelig, at vores danske soldater, De vil hjælpe med at bekæmpe det, eller hvad? Ja, det vil de. Det håber jeg. Og jeg opfordrer ud til alle jer danske beboere om at hjælpe, når Nordkorea kommer. Man går ned på den lokale Kaserne. Ja, og melder sig til at hjælpe, så får man noget tøj og noget udstyr. Og det kunne være super fedt, hvis I gjorde det. Nu flere vi er, der står sammen, nu bedre er det for dagens Danmark. Ja. Margrethe, hvordan har de det med al den varme, der er her? Jamen, jeg synes, det er forfærdeligt. Ja. Det er jo ikke til at være nogen steder. Nixon. Altså, det er jo lige før vandet lige så varmt, som det er i luften. Ja. Altså, så det bruges bad 5 gange dagligt. Ja. Jeg er ved at blive sindssyg af det. Om nu betaler de jo så heller ikke selv for det. Nej, det gør de jo. Ja, det gør jeg jo. Ja. Lækkert. Ja.
Jamen ved du hvad, så siger vi mange tak til dronning Margrethe her i dag. Du kunne ikke lige finde munden, kunne jeg se. Det er lidt svært, når man er blevet så skæv. Vi ses, dronning Margrethe. Ha' det rigtig godt. Jamen, det var rigtig hyggeligt. Ja, det var. Smukke krøller. Jo, tak. Hej, hej. Og det var så nyhederne for i dag. Vi ses senere.